Jo, hvad så alle sammen, og velkommen til min første video her på kanalen. I dag der skal vi klokke 2 tuk, vores helt egen tuk her på kanalen. Som I kan se, så er det ikke lige den bedste stand lige nu, fordi at, det er sgu sjovt, det bliver brugt rimelig meget, men det skal bare på plads igen. Så giv det en lille lækker rens med fælge og generelt over det hele. Lille lækker rens skal også lige støvsuge indeni til interiøret, så det bliver nogle lækre tuk igen. Altså godt, vi lige skal rette dem her. De basser her, de kommer beskidte efterhånden. Prøv at se, hvor beskidt det er, mand. Så giver vi dem godt med noget bilrens. Så lad os lige gå i gang med at prøve for dem her af. Bagagegangen skal selvfølgelig have hele turen her om bagved også, og ned omkring hernede, og med noget rustopløsning skal vi også lige have blæst på først. Og bagefter går vi egentlig bare i gang. Og vi har egentlig fået rigtig godt fint på styr på vores bælge her, og nu er vi egentlig klar til at de skal vaskes. Og så går vi i gang med herover og bagpå, og generelt heroppe på, for det der er virkelig skidt. Vi har altså nu fået det der af, og det er dejligt. Midt i det gode vaskearbejde, så må man aldrig lige klemme en lille fakse. Man skal selvfølgelig også lige huske at tage taget. Det er der mange, der glemmer, når man gør en tuk rent. Vi mangler for at se et rigtig godt resultat her, og jeg er blevet rigtig tilfreds med, hvordan det kommer til at se ud lige nu. Nogle af de næste videoer, jeg kommer til at lægge op på kanalen, kommer til at handle omkring det rust her, der er på de her lister her omkring vinduet, og så også en af vores fælge, som skal godt og grundig rustfjerning. Fælgene har fået en lille god vask. Det er rigtig dejligt, og det ser helt nye ud, det her. Så det er rigtig dejligt, det har jeg købt, og det er jo sådan nogle offroad. Og så tænker jeg, at næste video bliver noget omkring noget vlog, hvor vi kører ud. Og så skal jeg også snart have til at få noget af det rust her i. Vi er så nu blevet færdige med vores udvendige rens, med blandt andet rigtig lækkert sæbe til eksteriør, altså det der ude på her, og det er bare blevet, simpelthen så lækkert. Og I kunne se lige fra starten af, at der har været rigtig beskidt, og der bliver kredset på detaljerne, men det skal der også med sådan en tuk her. Så de er blevet rigtig lækre. Hvad synes I om den her transformation her? Har lige fået en eksteriørvask her? Hvad synes I om det? Selvfølgelig er også begyndt at shine igen. Skriv en kommentar, hvordan I synes, at den her tuk skal komme til at se ud, efter de har fået en lille lækker rens. Og skriv, hvad vi kan lave de næste par vlogs ud over rust. Jeg håber, I tager rigtig godt imod den video her. Og jeg håber, at I vil følge med til at fremstille stof, hvor vi kommer til at køre til rideouts og tuk-tuk-træf og fortræf.